God eftermiddag, og velkommen til koncert. Vi har glædet os rigtig, rigtig meget. Og det er en stor fornøjelse for mig at få lov til at byde velkommen til det her store setup, som har fyldt næsten al vores øvetid siden jul. Så her står flot fantastiske mennesker. Vil I give nogle klapsalve? Det første nummer, vi gerne vil starte koncerten med, det handler om retning. Og retning kan være mange ting. Det kan være, hvor man skal hen i livet. Det kan være, hvor musikken kommer fra. Men det her, det handler om at bygge bro. Og for mig er det i hvert fald meget aktuelt, at vi lige nu er også ved at bygge en tunnel til Tyskland. Men vi håber også, at vi bliver en endnu større del af hele Danmark, og de husker alt det, vi kan. Jeg synes i hvert fald, at vi er et sejt område, og vi kan rigtig meget her hos os. Så bridge over troubled water. Thank you.
ikke særlig meget af at holde tale, så derfor har jeg bedt allerbedste til at komme og hjælpe mig med det. Så Merete, vil du ikke komme herud? Giv hende en kæmpe hånd. Og jeg tænker, at Merete, hun skal over og fortælle selv, hvad hun er. Tak for det, Karina. Kan I høre? Ja. Jamen, tusind tak, Karina, fordi jeg er i år med at komme og holde åbningstalen til Lolland Musikskoles forårskoncert med temaet Retning. Som Karina nævnte, så hedder jeg Merete Meyer, og jeg er næstformand i Fritid, Kultur og Folkesundhedsudvalget. Og jeg har glædet mig mega meget til at komme i dag og høre alle vores fantastiske musikalske talenter i Lolland Kommune. Lige fra de helt unge, på en 7-8 år faktisk, til de mere erfarne, for nu ikke at bruge et ord som ældre om nogen af dem. Jeg slog ordet op på nettet, og den danske ordbog skriver om retning. En overført linje som en udvikling, et forløb eller en tanke følger, og som fører mod et bestemt mål, en bestemt tilstand eller lignende. Og ud fra det tænker jeg, at en retning som udvikling kan være en retning i livet. Hvilken retning bevæger vi os i, når vi går hjem fra skole? Altså, går vi hjem for at lave lektier? Eller er det retningen i forhold til at gå til en fritidsinteresse, som for eksempel musik og sang? Retning som et forløb kan være i forbindelse med vores uddannelse. Hvilken videregående uddannelse skal vi læse, når vi er færdige med en gymnasial uddannelse? Vælger vi eksempelvis rytmisk musikkonservatorium, hvis vi er glade for musik og dans? Og retning som en tanke kan være det, der gør os glade. Hvilken tilstand kommer vi i, hvis vi hører god musik? Kan musikken gøre, at vi ændrer vores tilstand fra at være trist eller sur til at blive glade, fordi vi synes, musikken er god? Musik kan helt sikkert være min retning som tanke, der følger mod en bestemt tilstand. Jeg ved præcis, hvilke musiknummer jeg skal lytte til, hvis jeg gerne vil være glad. Og det er egentlig musiknummer, som spænder vidt. Lige fra numre med kongen af pop, Michael Jackson, til instrumentelle klavernumre af Richard Clayderman, eller de mere rockede numre fra Volbeat eller Dizzy Miss Lizzy. Det vigtige er dog, at vi alle tager en retning, som vi kan se os selv i. Om det så er inden for musikken, uddannelsen eller livet generelt. Og så er det vigtigt at huske, at det aldrig er for sent at ændre retning. Jeg har selv taget den lige vej, da jeg var 9. klasse, videre til en gymnasial uddannelse på handelsskolen, for derefter kom i lære på kontoret. Nogle år senere ville jeg dog prøve en anden retning. Jeg ville noget andet, end det jeg arbejdede med på det tidspunkt. Så jeg sagde mit job op og søgte ind på en videregående uddannelse. Retninger kan derfor være flere ting. Og lige nu glæder jeg mig bare rigtig meget til at høre, hvad Lolland Musikskole har fået ud af temaet retning. Og jeg håber, I glæder jer lige så meget, som jeg gør. Så velkommen til Lolland Musikskoles forårskoncert med temaet Retning. Giv den et kæmpe hånd. Så skal vi faktisk lige have lidt lys i salen. Fordi nu skal vi have nogle dygtige børn op hernede fra salen, og de spiller i det, der hedder Baneklub. Så de skal lige have lov at komme op på scenen. Og det er sådan, at for mig er det med musik jo noget, der har fyldt næsten hele mit liv. Og noget af det bedste, jeg ved, det er at give musikken videre til andre. Så derfor så betyder det meget for mig, at den musikskole, som jeg gerne vil stå i front for, der skal der være plads til alle. Og der skal være plads til børn og til unge og til voksne. Og der skal også være plads til nogen, der har det svært, eller nogen, der har det let. Nogen, der struggler med at få luft, eller hvad det nu kan være. Musik kan hjælpe for så mange ting. Og nogle af de folk, I møder her undervejs i dag, er lærere og elever. De vil fortælle jer lidt om alle de forskellige ting, musikskolen også er. Og jeg tror, de er kommet herop, så vi sådan set kun lukke lyset i salen igen. Og herop, der står nogle børn, som næsten alle sammen er her for første gang. Både på scenen, så I kan næsten se, hvordan de har det. Kunne I ikke lige give dem lidt god energi? Ja. Og jeg kan love alle jer, der står her på scenen, at der er ikke nogen af de andre, der turde stå op. Det er jer, der er modige og seje. Nu skal I bare synge lige så højt, som I gjorde, da I lavede en lydprøve. Er orkestret klar?
Og de skal synge en sang, der handler om det, vi alle sammen kan her på Lolland. I kan glæde jer til det. Jeg synes, det er en af de mest ikoniske sange på Lolland, vi kan synge. Bare vent og se. Skal vi ikke se, vi kan klappe af dem hele vejen ned ad scenen? Måske ned ad scenen til mor og far igen, så vi lige kan finde dem dernede. Og I må også godt larme dem. Ja! Ja! Der skal nogle rigtig seje lærer til at have de her hold. Og en af dem er Marianne, og jeg har bedt hende om at lige fortælle lidt om, hvor mange steder der er. I Lolland Musikskole, der kommer vi rundt i mange forskellige byer her på Lolland. Og vi tager ud på skolerne, mere for at møde børnene der, hvor de er. Samtidig har vi ikke nogen krav til, at de kan være med. De har ikke mere at kunne spille instrumenter. Det handler om, det er vores fællesskab. Og musikken, de får lov at spille på instrumenter, prøve de forskellige instrumenter, der er, synge, og vi leger, og er sammen kreative. Nogle gange laver vi også selv vores tekster, og vores egne melodier. Og jeg synes, at det er mega, mega sjovt at være sammen med alle jeres børn. Jeg skulle sige, hvor mange steder, hvorfor jeg kan ikke huske dem alle sammen. Men vi er 5 forskellige lærere, der tager ud på kommunen. Så giv det, hvis I for øvrigt vil høre mere til jeres børn og børneband, så i bandklubben, der kommer vi ud i uge 19,
der har vi forårskoncert, eller koncertuge hedder det, hvor vores bandklubber også optræder rundt om. Så giv lige de der dejlige børn en ekstra hånd. Jeg synes, I er mega seje. Så står det næste hold klar. Og jeg ved ikke, hvad det er med navnene her på vores bands, men nogle gange så tager de simpelthen nogle fantastiske navne. Det overrasker hver gang mig, når jeg hører, hvad de så har kaldt sig selv. Så nu har vi de hullede oste. De hullede oste og juniorkoret i dagens anledning. Og de vil spille et nummer med Miley Cyrus, ja. Det hedder Flowers. Måske I kender det, hvis I er små. Jeg kan synge lidt med. Det var lidt af en landeflag på et tidspunkt, jeg får også. Så det vil vi spille for jer nu, Miley Cyrus Flowers.
Giv dem en kæmpe hånd. De hundredeste og juniorkoret fra Nakskov. Nu er det sådan, at jeg elsker kormusik. Og indimellem holder jeg taler for mine voksne sanger, fordi hvis vi skal have lavet og bevare den kæmpe korkultur, vi har på Lolland, hvor vi altid har haft virkelig mange kor, så er alle de voksne også nødt til at være med til at lære det nye, at der skal være mange ting nogle gange for at mærke, hvor vildt og dejligt det er i maven, når man synger kor. Og derfor er jeg også rigtig stolt af at præsentere Unica, som er et Nakskov kor, kun med voksne. Og i dag er lige lånt Gustav lige midt på scenen. Og vi tænkte, det var et godt sted i koncerten at synge en godnatsang. Det er sådan, at der var en konkurrence her i Danmark, hvor kendte kunstnere skulle lave en ny Danmarkssang. Og en aften hører jeg i TV det her nummer, og så tænker jeg, at det kræver simpelthen at blive lavet for kor. Så jeg gik i gang, og nu skal I høre det. Det er en meget, meget smuk sang. Godnat, lille land. Thank you.
Jesper. Giv mig lige en klap til dig. Så vil det næste band begynde at gøre sig klar. Landet skal bruge det her til det næste nummer, vi skal høre. Men inden de går i gang, og mens de lige stiller op, så vil jeg lige sige på kort ord, fordi jeg er nemlig ny lærer her på Mariann Musikskole. Så det her det er lige en mulighed for at præsentere mig selv. Jeg hedder Søren, og jeg er blevet ansat her i sommer på den her fantastiske musikskole med nogle fantastiske kolleger og elever. Og ikke mindst community, det er jeg. Det er virkelig fantastisk at få lov at være med til. Jeg underviser i guitar og bas, det er trommer, samspil. Jeg er så heldig at blive inviteret med ned i familieringen, hvor jeg også spiller og synger sammen med dem. Og så laver jeg noget andet, som måske mange af jer ikke ved, jeg også laver på Lotte Musikskole. Jeg tager dem ud og spiller musik sammen med voksne udviklingshæmmede. Og det er mennesker, som ikke nødvendigvis har de samme sprog, som vi har, som nu siger, de voksne ord, som kognitivt er nødvendigvis aldersvarende. Der er en masse forskellige ting, som gør, at de er specielle. Og dem tager jeg ud og spiller musik sammen med. Og det er faktisk helt fantastisk givetid. For dem håber jeg, men det er i hvert fald for mig. Og det vidner om, at det her musik, som vi lærer heroppe, det er noget helt specielt. Et helt specielt sprog, vi har. Jeg har elever fra 7 år til 70, og vi spiller alle sammen med den stemme, vi nu har, eller den streng, vi nu spiller på. Og det er helt fantastisk, uanset om man lytter, som I gør i dag, eller man øver sig og spiller, ligesom de små, der står oppe og synger i bænken, eller de lidt større, som er med i nogle af de andre bands, så spiller vi alle sammen med den tone, vi har. Men der er en ting, der er fælles, det er, at vi lærer det her sprog. Og det synes jeg er helt fantastisk, og det er noget, vi bruger rigtig meget. Og jeg bruger det så, når jeg er ude sammen med de andre bands. Det er jo mit cue. Her står Marianne, og hun skal lede jer igennem det næste, og så skal jeg lede jer det her. Ja, eller noget, jeg spurgte over at være med. Det her, det er Clem Carso, og de skal spille Surfing USA med fri fortolket efter The Beach Boys. Everybody had an horse across the USA, and everybody be surfing like California. You see the man in the back, rest the sandals too. A pussy blonde hair, surfing USA. Look at them surfing and inside out. Take that view. We can't wait for you. Oh, we walking down our surf. We can't wait for you. We all be gone for the summer. We on safari to stay. Tell the teacher we'll surf. Surfing USA. At Harry Gaddy and Smith. Inside, outside, you and take the palace. We gonna
gonna take with Sue. Ooh. We walks in the Sue. We can't wait for you. We all be gone for summer. We on safari to stay. Tell the teacher we're soon serving USA. Aye, guy and swag. Inside, outside, USA. A chicken palace. Inside, outside, USA. Town boy and son. Inside, outside, USA. In a piece of LA. Everybody's gone surfing, surfing USA. Everybody's gone surfing, surfing USA. Tusind tak. Pick up.
leave that up to you. Don't you know that I'm okay with this uptown part I get to play? Cause I got what I need and I don't wanna take the ride. I don't need to see the other side, so go and do like you do. I'm good to do like me and in a cage, so I don't need to take the key. Oh, damn, can't you see I'm doing fine? I don't need to see the other side. It's really how you like to spend your days. Whiskey, mystery, and parties and plays. If I were mixed up with you, I'd be the talk of the town. Disgraced and disowned, another one of the clowns. But you could finally live a little, finally laugh a little. Just let me give you the freedom to dream, and it'll wake you up and cure your aching. Take your walls and start on breaking. Now that's a deal that seems worth taking. But I guess I'll leave that up to you. Well, it's intriguing, but to go would cost me greatly. So what percentage of the show would I be taking? Fair enough, you want a piece of all the action. I'll give you 7, we can shake and make it happen. I wasn't born this morning, 18 will be just fine. Why not just go ahead and ask for nickels on the dime? 15, I'll do 8, 12, maybe 9, 10. Don't you wanna get away to a whole new part? You gotta play, cause I got what you need, so come with me and take the ride. You're going to the other side, but we can do like I do. So if you do like me, forget the cage, cause we know how. Det her, det er nemlig Musikskolens støtteforening. Og hvis der er nogen, der skal hylde, så er det virkelig dem. Og der plejer bare at komme to. Oi. Og her kommer også nogle andre. Jeg går lige herovre, så jeg ikke bliver slået ned. Støtteforeningen her, de er dem, der hjælper valg caféerne. Det er også dem, jeg ringer til, når jeg tænker, jeg kan ikke nå det. Så kommer de også. I er ret fantastiske. Og herude på fløjen har vi Marianne Gildenholm. Og ved siden af Marianne, der står Sisse. Så står Pernille, så står Birte, og Rea, og for jeg bedst kan huske det, så er der Marianne mere. Ja. Har I ikke lidt meget stort skridt? Og de skal bare hyldes alt, hvad I kan. Det er ikke lige et råb og larm for dem. Vi bor i foreningen, meget gerne kommer til os og siger hej.
Og ellers så kan I finde os på Musikskolens hjemmeside. Vi ligger under fanen om os. Ja, og overskuddet fra butikker, kontingenter, det går tilbage til brugerne på Musikskolen. For eksempel i år har vi været med til at give en baryton-sax til, den er ikke her nu, det ved jeg godt, men I ser den senere. Jeg ved godt, den ikke er med nu, men derfor har vi da været med til at give den der. Altså, og en gang imellem giver vi også pizza og ud til børnene. Ja, og vi vil egentlig også gerne takke alle jer, der støtter os både ved arrangementer og så med dem. Og vi plejer at råbe hurra meget højt 3 gange, når vi skal fejre noget, og det skal vi nu, så skal vi ikke gøre det. Og vi skal fejre Musikskolen og sige tak til den fantastiske Musikskole her på Lolland. Så vi må da rejse op og råbe hurra nu. Thank you.
fantastisk. Jeg er simpelthen så stolt af, hvor meget vi kan her på vores musikskole. At vi er langsomt ved at oparbejde en helt klassisk afdeling hos os, det har vi ønsket os rigtig lang tid. Og nu begynder det lige så langsomt at ske. Vi har fået et klassisk samspil, og vi har måttet købe nye violiner til musikskolen, for der var ikke flere i skabet, så vi er oppe over 22 violiner, der er gået til undervisning hver uge. Og bare lidt. Lige pludselig så har vi et stort orkester. Men vi kan også noget andet, og det er noget, det du er med til, Frederik. Så hvad skal vi til at lave nu? Vi skal til at lave noget meget andet. Ikke så klassisk. Det er nemlig ikke klassisk. Men det her det er simpelthen noget, hvor hele nummeret faktisk, når vi selv har lavet mig og så Josh, som står her bag ved mig. Ja. Og nu skal I høre elektronisk musik. Og noget af det, der også er fantastisk på musikskolen, er, at vi har fået et studie både i Nakskov og i Bajko-afdelingen. Man kan både bare komme selv og hænge ud, men vi har også lærere, der underviser i musikproduktion. Og lige nu har vi også en basisvikar for vores kære kollega Agnes. Og jeg skal hilse jer alle sammen for Agnes. Hun har sendt en sms, hun går stadig venter på, og håber det bliver i dag, hun skal over og føde lillebror. Men det som vores sanglærer, hun har styr på, som er vikar nu, hun er sangskriver, og hun kommer fra Aalborg hver torsdag. Kører hun hele turen til Lolland for at undervise i sangskrivning og musikproduktion. Og hende går du til musik, sangskrivning hos. Ja. Ja. Og Frederik, du har været med i musikskolen i mange år. Hvorfor er du her stadigvæk? Jo, jeg tror ikke, jeg kan give slip på det, faktisk. For der er mange ting, jeg gerne vil, men jeg kan jo allerhelst være her. Så ja. Og lige nu har jeg jo nyt, at Frederik både har været med i musikskolen i rigtig lang tid, så du har også fået lov at være underviser på nogle af børneholdene nu. Og det synes jeg er det bedste. Det er hvert år, at tale her til dem, der står her, og dem, der sidder ude bagved. Kom nu hjem igen, når I rejser afsted og får uddannelse, så kom hjem og vær med. Og hun er en af dem, der skal klappe sig af, for hun er her allerede. Vil du præsentere jeres nummer? Vi skal nu lave et selvskrevet nummer, uden titel, men vores gruppe hedder Jons. All around me are familiar faces, seen them all, but I can't go places. Hear all these familiar voices, hear them all, but you know my first choices. Oh, it's you. Distant, screaming for you, wishing you'd come sneaking, kissing me like you did before. Replace. If you ever come back longing for my kiss, just know all this time it's yours I've missed. When you're around, I have a thousand feelings, and I feel like I can touch the ceiling. It's true. Kissing you when I had no clue, you'd be stuck on my lips like a tattoo.
tæppe trukket, tror jeg, hvis jeg er heldig. Og herinde der står en hel masse skøre, vidunderlige, dejlige mennesker, som sammen med jer nu skal jeg lege. Er I klar på at lege lidt? Ah. Altså jeg vil bare sige, at I har noget at leve op til, fordi i går, der lavede vi jo skolekoncert. Faktisk så havde vi to udsolgte skolekoncerter i det her lokale, og vi gik ind. Og jeg har taget to unge gutter med, som er fra musikskolen, som nu også er lærer lokalt. Henholdsvis Østofte og Holeby. Og jeg har bedt dem om, nu skal I sige noget af det der seje noget, som får publikum til at være helt vildt på. Og Gustav her, han havde taget sådan en lydmåler med. Har du stadig med? Ja. Fordi i går så viste han alle børn lydmåleren, og så havde han sådan et område, der var rødt og hed Danger. Jeg ved ikke om jeg havde i hvert fald ikke tænkt til ende, hvad sker der, når man beder 480 skolebørn prøve at ramme det røde felt. Jeg havde tænkt, så ville de skrige alt, hvad de kunne, og så skulle de have luft. Men de skiftede til at trække vejr. Og så skræk de så alle vores trommehinder ved at springe. Og de blev bare ved, så jeg vidste ikke rigtigt, at man skulle stoppe det igen. Men jeg synes, at vi skal teste det igen i dag. Lige nu er vi på... Vi er lige mellem snak og noise, siger den. Det går ikke. Ej, det går ikke. Så I er nødt til at stå op. Jeg er jo sanglærer og ved, at I kan bedst stående. Gustav holder måleren op. Er I klar? Jeg tæller til tre, og så skal I se, om I kan få... Kan I se? Man kan godt lide til. Er I klar? I trækker vejret dybt. Og råb! I amatører, I kunne få det op i gule felt. Ej, come on, I må lige trække lidt ned igennem, er I klar? 1, 2, 3! I nærmer jer overhovedet ikke danger. Vi prøver lige tredje gang at løbes gang, ikke? Så skal I simpelthen se, om I kan få tonen helt op i toppen af jeres register, ikke? Øj! 1, 2, 3! I må simpelthen acceptere, at indskolingsbørn, de er bare, de er mere larme. I er slået. Nå, vi skal slet ikke sidde ned, fordi at det her sted i koncerten, så vil jeg gerne tage ansvar for, at jeg også er en del af, det hedder kulturfrihed og sundhed. Og nu er der sundhedsbevægelsesleg sammen med jer. Jeg håber, der på et eller andet tidspunkt en, der vil stille en podie ind til mig, så jeg kan hoppe op på noget. Det her, det er Christen, der har skrevet det sejeste bevægelsesmænd, jeg nogensinde har hørt. Alle sangene handler om, at man skal bevæge sig. Og korsangeren, de vil gerne have, at jeg kigger på dem, men jeg vil helst bevæge mig sammen med jer. Så jeg håber, at I klarer det lidt selv. I må ikke sidde ned undervejs. Hvis der er nogen, der sætter sig ned, så må I lige hjælpe dem op igen. Og hvis den ved siden af ikke helt ved, hvordan man skal bevæge sig, så må I lige hjælpe dem. Er orkestret klar? De er klar. Er koret klar? Ja! Er publikum klar? Ja! Er koret klar? Ja! Publikum? Ja! Kor? Ja. And the bass key. Det første, vi skal, det er, vi skal ud og løbe. Det burde jeg nok gøre lidt mere. Nu tager jeg på løbetur sammen med jer. And the bass key. Let's get it started.
drikker. Alle kan drikke. What you gonna do? Se det sved på din krop. Baby, du er så vild.
det de synger til jer, det er, nu der pause, og I skal gå i barn. Hvor tit bliver man sunget til det? Er I klar på det? Nu der pause, og vi ses efter pausen. Lad os gå i barn. Tak skal I have. Skal vi bukke? Det glemte jeg. Lad os lige bukke.